Og måske skulle hun til at slå et bræt over. Eller så hun lige kommet hjem til sit hus. Ja, det kunne også være. Nå, hun har ikke nogen dør! Er hun spist af en hej eller hvad? What? Hvordan kan hun så få det helt sort bælte? Jamen, jeg synes, det ligner en skraldespand. Det der lige er det der. Gør sådan her. Jeg fik konstateret kræft i 2009. Jeg var igennem rigtig mange operationer og et langt forløb. Efter jeg fik amputeret min hånd, så kunne jeg mærke inde i mig selv, at jeg havde brug for at gøre noget. Og det var helt naturligt for mig at tage min gamle sport op, som er taekwondo. Og når jeg træner, så træner jeg også med rigtig mange børn og unge. Og hvis en af mine holdkammerater havde brug for at gå ud og ryge under en af vores pauser, så ville jeg simpelthen synes, det var så super dårlig stil. Dengang jeg var barn, der var det normalt at ryge, og man gjorde det indenfor, og man gjorde det i bilen og alle steder. Hvis man ryger foran børn og unge, så får man det til at se ud som om, det er normalt. Og det er det ikke.